optagelsen. Så er den i gang. Og så hopper jeg lige over til den her. Og så minimerer vi lige sådan en her. Godt. Og sådan der. Det står her, at min er pauseret. Hvad kan det være? Ej, hvor mærkeligt. Nej, det skal vi ikke. Beklager, der er lige et eller andet, når jeg share den, så pauser den det hele her. Det er virkelig mærkeligt. Jeg ved, hvad der sker her. Det er altid, ja, det er altid noget nyt spændende her. Hm. Kan I se min skærm, eller hvad? Ja, Fordi den siger her til mig, at Ja, vi sagtens, den... Morten. Hvad siger du, Anders? Vi kan sagtens se det. Og jeg kan til gengæld ikke høre dig. Nå, men I kan godt se det. Thumbs up. Altid. Godt, godt. Jamen, så skal jeg bare lige prøve at få flyttet den her bjælke her igen, så I rent faktisk kan se det. Sådan der. Godt. Jamen, i dag har vi den spændende session med undersøgelse. Og det er jo forudsætning for de næste moduler, hvor vi skal stille nogle diagnoser og snakke behandling og så videre derudaf. Så ja, når jeg holder et heldags foredrag, så er det altid noget, man ikke skal ligge efter frokost, fordi så sover alle. Og nu regner jeg med, at I alle sammen har spist aftensmad og sådan noget. Så jeg har prøvet at gøre det så underholdende som muligt, og jeg har taget faktisk 2 friske patienter for den her uge her. Sådan så det er helt aktuelt, så det er ikke noget, jeg har opfundet til lejligheden. Det er 2 patienter, vi har haft i den her uge her. Og det er lidt for at vise den metodik, vi har i forbindelse med udredning af de her patienter her. Så det skal vi snakke om, og så for at holde jer på dupperne, så slutter vi simpelthen af med en quiz. Og det er lidt for, at de næste par gange her, der skal vi jo til at snakke om de her diagnoser og klassifikation og alle de her ting her. Og det oplever jeg jo tit, når vi får henvisninger, at så står der et eller andet med, at der er et klik, og det ved I jo nok godt, hvad diagnosen er på. Men på en eller anden måde, så i forhold til vores almindelige kariesdiagnostik og paradentosediagnostik, så er det som om, det er noget, folk synes virkelig er udfordrende. Så vi kan lige så godt tage hul på det med lidt quiz her sidst på modulet i dag, og så slår man bare sin mikrofon fra, når man har et bud, og bare fyrer løs, når vi når dertil. Og som altid, så har jeg lige taget et lille citat med. Jeg er faktisk ret vild med ham her, Anthony Robbins, som er sådan en amerikansk coach. Det går meget godt for ham. Han ejer en af Fiji Islands ved at fortælle andre folk, at de skal tage sig sammen og komme videre i deres liv. Det er meget cool. Men han har det her med, at hvis man ikke kan, så skal man. Og hvis man skal, så kan man selvfølgelig godt. Og det kan vi også godt med det her undersøgelse her. Det virker nogle gange lidt langhåret, og vi kan alle sammen huske de journaler, vi har siddet med inde på studiet, som har været sådan måske lidt underlige, fordi man ikke forstod, hvad man skulle bruge det til. Så det er det, vi skal kigge på i dag. For at man kan få flyttet patienten ud af sin almindelige, regelmæssige eftersyn, så har jeg lavet det her hurtige bidscreeningsværktøj. Og det er simpelthen sådan et, så man stopper op og finder ud af, at der skal ske noget andet, end det der plejer, sådan så vi kan få flyttet patienten ud til sådan en udvidet bidundersøgelse. Så screening er ting som et ultra hurtigt redskab,
Altså 5 minutter i forbindelse med en almindelig undersøgelse, for at man kan få patienten ud af den der trummerum, som SU og FU er, og så gøre noget andet, som de har behov for. Og min første initiale tanke omkring det her, det var sådan et decision tree, hvor man ligesom har patienten ondt, ja, nej, og så videre dernede og det blev alt for uoverskueligt og faktisk ikke særlig smart. Så i stedet for, så del den op i 3 segmenter. Så hvis vi lige prøver at hoppe lidt ned i den her. Så den første ting, vi kigger på, når vi kigger på led, og om det er en bidpatient, det er selvfølgelig ledet. Så der er 5 enkle ting. Det er, om der er et klik eller et knæk for leddet, om der er en krepitationslyd. Krepitation, det er knogle-knogle-kontakt, så der kommer sådan en skurrende lyd, og det er ikke altid, vi kan høre den. Og vi laver rigtig meget bid, så vi har selvfølgelig et stetoskop liggende. Det er ikke noget, I behøver at rende ud og købe, men de er faktisk ikke særlig dyre. Så det er en enkelt investering. Jeg tror vores det var under 300 kroner faktisk, og det er et fint og godt stetoskop. Så er det kapselømheden og deviation i åbnebevægelsen, og så hovedpinen. Og det er klart, at hovedpinen kan... Morten, undskyld. Ja, Morten, skifter du slide? Fordi vi kan kun se et slide. okay. Jamen, det, den står og siger. Jamen, så Okay. er den galt. Det er der... Vi kan kun se det første, det der, hvor der står TMD online. Sorry, Ja, okay. det Jamen, det er afbryder. godt, du siger det, Anders. Den siger også her, at der er et eller andet galt med min sharing her. You are using enhanced encryption. Virkelig mærkeligt. Hmm. Det er et nyt spændende problem, jeg ikke har haft før. Kan I se skærmen her? Når jeg har den her? Ja. Fordi så tror jeg altså bare, at jeg kører videre her. Så det her, det var mit Anthony Robbins citat, og så det her fra det her hurtige bidscreening-skema. Så det er bygget op på sådan en A4-side, og tanken er lidt, at man printer det, og så har man det sammen med jamen på sådan et clipboard ved siden af patienten, så de ved, at der sker noget andet i forhold til, når man laver sine almindelige undersøgelser, og man sidder og skriver over på computeren. Og så lige her lidt zoomet ind. Så det var omkring ledet, knæk, krepitation, kapselømhed, deviation og hovedpine. Så her der laver man en bemærkning, og herover giver man den bare et kryds for en positiv ledskruer. På samme måde så kigger man på de muskulære symptomer. Er der myoser i masseter, temporalis, ticulatus lateralis eller halsnakke skulder? Og igen, det her det er altså tænkt som noget, der går hurtigt. Det er ikke en fuld udført screening. Det er noget, der skal få folk over i en anden undersøgelse. Og endelig, jamen, så kigger vi på tænderne, og det er fordi, at de jo også afslører, om der kunne være nogle af de her bidfunktionelle udfordringer. Så er der meget slid, er der nogle tænder, der begynder at flytte sig, er der frakturer, infektioner, slidfacetter. Det er klart, at der er sådan noget underkæbefront, der er overelongeret, som giver nogle uhensigtsmæssige relationer. Er der dyb bid, eller pludselig opstået åben bid, eller en ustabil okklusion. Alle de her ting her, dem giver man så en skruer igen, krydser over herover under T-skrueren, og endelig, så samler man alle de her skruer i bunden og siger, jamen jeg har fundet 2 ting på leddet, 3 på musklerne, og så lidt på tænderne også. Og det gør så, at jeg rigtig gerne vil have, at vi laver en udvidet bidfunktionel undersøgelse på dig. Jeg har sat nogle indikatorer op på, hvornår jeg vil gå i gang med at lave en undersøgelse. Og det er klart, at har man et positivt fund på leddet, og det er hovedpine, jamen så kunne det godt være, at der skulle være nogle af de andre ting også, sådan så man er sikker på, at den hovedpine er relateret til et bidproblem, og ikke til alt muligt andet. Og ligeledes på musklerne, jamen så har jeg næsten lavet fuld plade på den, og det er fordi, at man kan jo sagtens have en forbigående muskulær udfordring, sådan et stressrelateret, som ikke nødvendigvis kræver, at man igangsætter den helt store udredning og spilder folks tid og penge. På tænderne, der kommer det selvfølgelig an på, hvad det er, og det er derfor, jeg har sat 1-3 positive fund. Så er det her pludselig opstået åben bid, jamen så skal man jo ikke tøve, for det kunne jo skyldes, at der var en meget aggressiv
gigt i ledet, som gjorde, at det her bid det fuldstændig skred. Så det var mit bedste bud på at lave et skema, hvor man har alt samlet på et A4-ark, laver nogle noter, scanner det ind, og så er det et fundament for den behandler, der nu skal lave den udvidede undersøgelse. Så det er både tænkt til tandlæger, og i høj grad selvfølgelig også til vores kære tandplejere, som har et eller andet redskab, de kan bruge til at få, enten hvis de selv skal have anledning til at lave den fulde bidundersøgelse, eller hvis de skal have en anledning til at sende en patient over til en tandlæge, som så skal lave en fuld bidundersøgelse. Og det har vi fået en del feedback på allerede. Vi har jo tæt på 700 kollegaer, tandplejere og tandlæger, der har været på det der bidkursus, endagskursus. Så det her skema, det er i gang på rigtig mange klinikker, og det er et ret effektivt værktøj. Og patienterne kan godt forstå det. Det er, når man begynder at sætte nogle krydser. Og det, der altid er vores allesammen udfordring, det er jo, at mange gange så er de gået med den problematik i mange år, og hvorfor lige nu, og hvorfor er det anderledes? Og det bringer mig også til det næste slide her, ikke? Hvad koster det? Og det er jo, kommer alle patienter med. Og jeg tror, vi alle sammen er blevet sådan vant til, at vi næsten kan fyre sådan en pris af på alle mulige ting med det samme. Men det kan man bare ikke med det her. Altså vi ved jo for det første ikke, hvad patienten fejler. Så det her, det er en helt anderledes ting, end at behandle 4 huller og lave en rodbehandling, eller en udvidet PA-behandling. Så folk kan godt forstå, at man skal lave en undersøgelse, før man giver et behandlingsforslag. Og derfor er det helt okay at vi tager det her for undersøgelsen, og så efterfølgende, så finder vi ud af, hvad selve behandlingen koster. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan... Der er en, der ikke har muted... Jeg tror, det er dig, Lisbeth, hvis du vil lige mute din mikrofon, så der ikke er så meget... Henne, hvordan muter man sin mikrofon? Han siger, at jeg skal mute min mikrofon. Så kan jeg gøre det. Nå, for fanden. Så, den der. Når vi så indkalder til en fuld bidfunktionel udredning, der sætter vi jo en time til halvanden af. Det er det, vi siger til patienterne, fordi vi vil jo rigtig gerne gøre det på en time, og så have god tid til at skrive alle journalnoterne færdige, og det er bare ikke altid, det kan lade sig gøre, for de patienter, vi har, de er super komplekse. Og hvis man siger til dem, at en udredning tager 90 minutter, så forventer de rabat, hvis det tager 70 minutter. Så en god formulering er simpelthen bare at sige, at det tager 60-90 minutter at lave udredningen, og i det der indgår der en masse papirarbejde ved at lave den her journal. Vi har en journal til jer, som er efterhånden rimelig gennemarbejdet, og tager de ting med, som er nødvendige for at kunne stille nogle diagnoser. Og det er sådan, at jo mere simpel patienten er, jo hurtigere går det selvfølgelig at udfylde det her skema her. Og det er derfor, jeg har taget 2 eksempler med. På en, hvor det bare er en muskulær parafunktion, og en, der er fuldbladet, som på patient nummer 2. Så I kan se sådan forskellen på, hvor lang tid det tager for os at udfylde de her journaler her. Så I skal jo sætte jer ned og finde ud af, hvad skal det koste jer at lave en time til halvanden times udredning, og er det noget, I skal pengene tjenes der, eller skal pengene tjenes på den efterfølgende skinnebehandling? For der er selvfølgelig nogle patienter, der synes, det er meget mystisk at betale for 1 til halvanden times stoletid, i forhold til, at en normal eftersyn jo koster 180 kroner. Så det er nogle gange lidt svært, selvom de godt kan se, at vi gør en masse andre ting. Men kig på jeres tid og jeres omsætningskrav, og det er jo individuelt fra klinik til klinik, og det er jo heldigvis heller ikke noget, vi må snakke om at lave priskarteller og alt muligt andet. Men det er selvfølgelig væsentligt, at I finder ud af, hvordan I får det her hjem. Vi lægger altid en panorama inde i prisen. Det står separat på regningen, fordi det får man Sygesikring Danmarks tilskud til, men det er en del af vores undersøgelse, fordi vi mener faktisk ikke, at man kan lave en bidfunktionel udredning uden at se
at ledene er til stede og ikke er forsvundet på en eller anden grund af noget gigt. Men lad os hoppe ud i den første patient. Så det her, det er de 2 første sider i vores bidjournal. De er cirka en A4-side stykket. Og vi starter jo med at notere dato og patientnavn, og alt det her, det har jeg selvfølgelig lige sat sådan en sort firkant henover, så man ikke afslører nogen patienter her. Men som I kan se, så er den her fra den 14. januar. Og den her patient kommer faktisk fra Aarhus og kører over til os, da hun i snart et år, I kan se det debuteret i marts 2024, har haft de her kraftigt lokaliserede, konstante, pulserende smerter i venstre side overkæbe. Og der har ikke været nogen variation i smerterne. Så det er sådan lidt atypisk. Sådan umiddelbart, når man hører det, jamen, så minder det jo desværre lidt hen af sådan noget neuralgen smerter. Så det første 2 sider her er næsten altid sådan alene noget anamnestisk. Så det er at snakke med patienten, og det er her, at man virkelig skal styre tiden, og derfor har vi sat nogle helt konkrete spørgsmål op, sådan så det ikke bare bliver patienten, der begynder at fortælle om, at de blev ramt af en bold i 7. klasse, og det er nu 40 år siden, og efterfølgende så har de i øvrigt også lige taget noget medicin, som de synes var en lille smule mærkeligt, og ja, så bare sådan, så det bliver holdt konkret. Så vi starter med det her, og sådan helt kort og præcist beskrive det primære symptom, og mange af dem har jo mange forskellige. Så vi har trænet vores klinikassistenter til, at når patienten begynder at fortælle om det her primære symptom, så lytter de efter, fordi så begynder der allerede der at falde en masse sekundære symptomer af. Og det kører sådan lidt oven i hinanden med det primære og det sekundære. Men på et eller andet tidspunkt, så stopper vi dem med de sekundære symptomer, og så spørger vi dem, hvad er din irritationsgrad? Hvor 1, det er, det kan jeg sagtens leve med, det generer mig overhovedet ikke. Og 10, det er, at det er faktisk fuldstændig invalideret af. Og det er der mange patienter, der faktisk har rigtig svært ved at svare på. Og det er også et lidt mystisk spørgsmål. Men det er fordi, at nogle gange, så sker der jo det, at vi ser et eller andet på patienterne, og så spørger vi, om de har mærket et klik, og ja, nu når du spørger, så har de det, og lige pludselig kommer det til at fylde rigtig, rigtig meget. Og det er jo sådan, at den måde, vi ser verden på, er altid igennem et forstørrelsesglas. Så når der lige pludselig kommer fokus på noget, så fylder det rigtig, rigtig meget, og derfor så er det vigtigt, at vi spørger dem i relation til resten af deres liv. Hvor meget fylder det så? Simpelthen for at sikre, at vi ikke skyder gråspor med kanoner. Så hvis der kommer en patient, som vi begynder med at lave en større udredning på, og de siger, at det er en etter, så er det ikke fordi, man skal stoppe. Så skal man stadigvæk lave sin udredning, men det forholder sig jo så til det, der hedder, det nederst på den første side, det der hedder behandlingsønsker og forventninger. Så mange patienter er jo fremme i skoen og vil gerne vide, hvad er min risiko for, at det her det bliver forværret? Jeg er 38 år, jeg har haft det her i 4 måneder. Er det noget, der går helt galt om et halvt år, og så hænger min kæbe nede på gulvet? Det er jo et reelt spørgsmål, og de ved jo ikke bedre. Der er også nogle af dem her, de tror jo faktisk, det er cancer. De tror, der er et eller andet, der gror op i deres kæbeled, og ved ikke bedre, og det er vores opgave så hurtigt som muligt at ligesom tage brøden af den der nervøsitet og fortælle dem, det her det er irriterende, men ufarligt, det er ikke noget, du dør af. Og det er faktisk en kæmpe hjælp for rigtig mange patienter. Det lyder helt banalt, men de ved det jo ikke. Så går vi ned og kigger på de her sekundære symptomer. Som I kan se, så er hun faktisk rigtig, rigtig invalideret. 7-8, det er ret meget. Og der er også nogle dage, hvor hun simpelthen ikke kan komme ud af sengen, fordi hun har så ondt. Så hun tykker kun i højre side, og hun er meget spændt i ansigtet om morgenen, og hun vågner simpelthen op med sådan en panderynke, hvor ligesom at hendes pande ikke kan folde sig ud igen. Hun føler sig lidt hævet i venstre side, og der er også andre, der har lagt mærke til, at hun er hævet, og hun kan simpelthen ikke dyrke sport, da det forstærker de her smerter kraftigt. Og så siger hun det her med, at hun er konstant stresset. Vi har jo valgt at lave lidt vores eget system i forhold til det her, der er sådan den internationalt anerkendte, det der hedder DCTMD. Og den har jeg selvfølgelig kigget på. Og jeg har også læst den der 93 sider PDF, der er, som er en vejledning til at udfylde deres journal. Og det er simpelthen fordi, at jeg
synes, der er alt for mange ting, der ikke fungerer for mig i forhold til, at det er for langsommeligt, det er for snævert, samtidig med, at det er for bøvlet, og at vi ser ikke ind i nogle af de relationer til, hvad kan vi forvente med, der sker med den patient, efter at vi er symptomfri. Altså, er der en eller anden kæmpe okklusal deviation, der gør, at det kan godt være, at det er stresset i det her tilfælde her, som har udløst hendes problemstilling, men vi ved godt, at hvis det samtidig foregår i en mund med en kæmpe stor deviation mellem hendes optimale sammenbid, hendes kondylære position, og så en eller anden styrende første kontakt, jamen så bliver den parfunktion jo kraftigt forværret, fordi det hele står og vipper. Og det har de ligesom valgt, at det skal slet ikke være en del af det. Og så der, hvor jeg så måske kan få lidt dårlig samvittighed, det er deres fokus på det, der bliver kaldt akse 2, altså alt det psykosociale. Så vi spørger om det, men vi har det ikke inde, som I kan se, i sådan et konkret spørgsmål. Så det hører lidt til ned under den der medicin- og helbredsanamnese. Så der kan vi jo se, at hun har taget smertestillende, og periodevis så har Panodil og Ibuprofen, så har det faktisk virket. Og det er en rigtig vigtig information, samtidig med, at hun oplyser os om, at gabapentin har absolut ingen effekt på de her ting. Så det første, hun siger med de primære symptomer, det minder om en ren neurologisk smerte, og efterfølgende fortæller hun os, at når jeg tager neurologisk medicin, jamen, så har det ingen effekt. Og så er vi tilbage på sporet til, at det kunne meget vel være noget muskulært, som vi kan hjælpe med. Så omkring kæbelets historik, jamen det er sådan, hvad har tidligere behandlere prøvet at hjælpe med og gjort, og her kan vi se, at der har været diagnosticeret en ret omfattende sinussyste, som ret hurtigt blev behandlet og fjernet. Kort tid efter debut i marts og fjernet i maj, men at der blev ikke nogen forandring i symptomerne. Så har hun været til noget fysioterapi, og i den behandling, der kommer fysioterapeuten altså til at overbehandle eller ramme et eller andet struktur, som gør, at hun faktisk er rigtig dårlig i mange dage. Og det er jo heller ikke helt normalt inden for den muskulære parafunktion, men igen, vi har sådan en lille garanti for, i og med at gabapentin har været på banen, at vi stadigvæk er i det muskulære. Men vi begynder selvfølgelig at undre os lidt allerede her. Hun bruger bideskin og har gjort det en periode, men helt uden effekt, og hun har en CT-scanning foretaget af sinus, hvor ledene desværre ikke er medscannet. Selvfølgelig er de ikke det. Og så har hun så fået lavet en del caries-behandlinger siden 2012, og også med både med rodbehandlinger og også 2 tænder mistet med implantatisættelser. Så hun ønsker en afklaring, og hvis muligt så også noget behandling. Så for at være sikker på, at vi har fået alt med, så har vi lavet sådan et anamnestisk skema, hvor vi spørger sådan helt konkret. Er du tidligere blevet diagnosticeret eller behandlet for et kæbeligt problem? Og den vi ofte opleve, at der er svaret ja, de har en skin, men nej til, at de har en diagnose. Og nogle gange så har de måske fået en diagnose, men tandlægen har ikke ligesom givet dem aktindsigt i, hvad de går og fejler. Og hvis man har ambitioner om at vil lykkes med de her behandlinger her, så er compliance og patientmedinddragelse ved de her bidfunktionspatienter, det er simpelthen så essentielt. Fordi vi skal jo allerede nu begynde at give en forståelse for, at noget af det, der er årsagen til hendes problemstilling, det er hendes evige stressniveau. Så det er ikke det alene, men vi kan lave nok så mange skinner, så snart hun tager dem af, og stadigvæk er stresset, så vil hun ødelægge det om dagen. Så det hele handler om også at medinddrage dem, og derfor så er det jo mærkeligt, at hun har været til rigtig mange behandlere i løbet af det her år, tandlæger alle mulige steder, også i udlandet, og ingen har givet hende en diagnose på, hvad hun fejler, men alle har behandlet hende en lille smule. Der er ingen lyddannelse, hverken krepitation, klik eller noget. Der er ikke nogen funktionssmerter. Der er konstante smerter, som ikke er funktionsrelaterede. Og det er altså ikke noget med hendes motion at gøre, men det er, når hun spiser og taler og synger og alle de her ting her, hvor kæben bliver bevæget. Hun har aldrig oplevet låsninger, og det er vi jo rigtig glade for, fordi nu har vi allerede her fået udryddet en del af vores største bekymring omkring de her interkapsulære skader. Der er ikke noget hovedpine,
og hun har heller ikke sådan oplevet, at den smerte, der nu er, og den er ret omfattende, at den ligesom stråler op, længere op i kraniet. Kæresten er blevet opmærksom på, at hun klapper tænder, siger hun, og det var også en af grundene til, at hun fik en bideskin, for det kunne måske forklare de der atypiske smerter, hun havde i den venstre side der. Hun har så også, igen tilbage til det der med traumer, her er det så mere relevant, fordi det startede faktisk i januar samme år, hvor hun blev ramt på venstre kind under sådan en lasertag, og hvor hun havde smerter i 2 uger. Og igen, det er jo ikke sikkert, at vi kan konkludere det, men det kunne jo tænkes, at hun havde en kraftig muskulær parafunktion, og det der slag, hun fik i januar, det var så den berømte dråbe, der fik bedre til at flyde over. Så har vi nogle spørgsmål omkring søvn. Og det er fordi igen, at nogle af de patienter, vi skal behandle, årsagen til deres problemstilling, det er simpelthen, at de har en svær apnø, som gør, at de har parafunktion om natten. Og her er der nej på hele pladen, og hun har så den her skinne siden november 2024, og hun har prøvet at sove med den og sove uden den. Og så har jeg næsten altid det her billede med, når jeg snakker om anamnese. Og det er jo fordi, at I har nok alle sammen prøvet at opleve de patienter, der har vitterligt behov for at fortælle hele deres livshistorie. Og det er altså helt okay at afbryde dem og sige, prøv at høre, jeg skal kun vide det, der er relevant. Vi har en begrænset tid, vi har sat af til dig, og det gør mig faktisk mere forvirret at høre om hele historikken i forhold til den konkrete problemstilling, du har lige nu og her. For alle de ting, du har fået gjort, det kan godt være, at det har bidraget til den situation, du er i dag, men det har jo i hvert fald ikke løst den. Så hvis jeg har behov for at vide noget yderligere historik på dig, så spørger jeg ind til det, når vi kommer længere hen i undersøgelsen, ud for det, der er relevant. For ellers så spilder vi faktisk tiden i forhold til at fokusere på noget af det, der er vigtigt, og det er en objektiv analyse af din kæbestilling, de positioner, der er, få taget et røntgenbillede og analyseret det, og de der oplysninger omkring, hvad der skete for over 10 år siden, det har ingen indflydelse på det, vi skal gøre i dag. Og det kan langt de fleste patienter godt forstå, og så er der nogen, der er fuldstændig umulige at stoppe. Og så tager jeg faktisk lidt hårdere midler i brug, hvor jeg siger til dem, at hvis jeg skal høre alt det der, så bliver det til en separat aftale, hvor jeg tager mig betalt for at høre hele historien, og så skal jeg nok sige til dem bagefter, om det havde værdi eller ej, men det bliver en separat aftale, og den bliver et separat honorar, for vi har ikke sat tid af til det. Og det er der så nogen, der gerne vil betale for, fordi de synes, det er super relevant, og har sådan en hel kasse med 28 skinner og modeller, og hvordan de så ud, da de var 7,5. Og andre, de kan godt se, jamen det er det også, og de vil bare være sikre på, at vi fik alt med, sådan, så vi kunne træffe en fornuftig beslutning. Og så når man ligesom er i gang, og man viser, at man har en protokol, man følger et bestemt skema, man har styr på sine ting, jamen så falder de helt til ro, for det har de jo så nok ikke oplevet før. Så det næste vi gør, når vi ligesom er færdige med vores bidanamnese og historik, det er, at vi går i gang med en muskelpalpation og en undersøgelse. Så de muskler, der er markeret med rødt, det er selvfølgelig de tykke muskler, der er med i spil, vi gerne vil kigge på. Så har vi nogle i blå, det er hals og de store nakkemuskler, og så dem i sort, det er de små nakkemuskler, som er nogle værre sataner, for at sige det lige ud, som rigtig ofte ikke giver nogen form for symptomer, før vi rører dem. Så folk går rundt, de tror, at alt er godt, og når vi så palperer dem, for eksempel den der obliquus capitis inferior, som I kan se der er afvigerrefleks på begge sider, hun ligger på en 8 og en 9 ud af 10, og det stråler simpelthen op på toppen af hovedet, når jeg trykker på de der muskler der, og hun anede ikke, hun havde et problem med de muskler der om. Og det er altså ikke fordi, jeg trykker unødigt hårdt. Så alle musklerne, der trykker vi med 1 kilos tryk, en pegefinger, og hvis I er i tvivl om, hvor meget et kilo er, jamen så er det bare hjem på bagevægten, og så lige tryk på den, for at se, hvad et kilo er. Uden tagen, tibialis lateralis. Der er det et halvt kilo. Og så kan man sige, at tibialis lateralis er altid øm. Nej, det er den faktisk ikke. Og der er heller ikke altid afvigerrefleks.
Så det vi egentlig gerne vil se med vores muskelpalpation, det er jo at se variationer. Så her har vi en patient, der kommer og klager over en udtalt smerte, pulserende, konstant, i venstre side. Vi har konstateret, at det højst sandsynligt er muskulært, og alligevel så ser vi en stort set ensartet muskelømhed i begge sider. Og vi ser også afvigerefleks i begge sider. Så det er jo lidt interessant, og det gør jo også, at hun kan være med på, at der ikke er et eller andet odiøst i gang i hendes venstre side, men det simpelthen er hele systemet, der er på overarbejde, og det er derfor, vi skal have styr på hele pakken. Så det er muskelpalpationen, og lige sådan måske lidt med temporalis, det der palperer vi sådan på forkanten af temporalis, fordi det er ofte der, man er øm, hvor at musklen samler sig til selve senen, der går ned under kindbenet og hæfter ned på processus conoideus. Og den posteriore del af temporalis, det foregår lige over øret. Så cirka en tommelfingers bredde over øret, der er sådan et myosepunkt. Og det er ekstremt sjældent, som I kan se her, at folk med selv svær parafunktion, der har stået på i over et år, er øm i den muskel. Så hvis I endelig finder nogen, der er øm der, så er de virkelig på den. Altså så har de virkelig gået til den. Det er nemlig super sjældent. Hvorimod at masseter, som er den der mere sådan en blokmuskel i forhold til den der vifte, som temporalis er, jamen den er lidt mere modtagelig over for myoser og smerter, og som I kan se her, så ligger den også meget højere. Vi siger, at 0 er selvfølgelig overhovedet ingen form for symptomer, og op til 5, det er ømhed, og over 5 er smerte i varierende grad, og 10 det er på vej ud af vinduet. Den, der hedder masseter pars conoideus, det var den der lille muskel, vi snakker om for et par moduler siden, som sidder på conoideus, går op under zygoma, og er med til at seede musklen. Og når man mærker på sit kindben, så har man sådan en lille hak, sådan cirka sådan, ja, midt på kinden, og der sidder pars conoideus lige indunder. Så den er rimelig nem at finde og palpere, og igen med det her 1 kilos tryk. Når vi så palperer tibialis lateral, så foregår det selvfølgelig ind i munden, og det er ligesom at lægge en tuber. Det er så langt tilbage og så langt opad, man kan komme. Og ja, man presser en lille smule på alt muligt andet væv, som sagt, men det er så stadigvæk validt. Sternocleiten, der niver vi bare i den, sådan midt på den skrå halsmuskel. Levator scapulae, den ligger inde under. Og der er rigtig mange kontorkrigere, som jo sidder med deres skulderlæft løftet op under ørerne, og har rigtig mange problemer i den. Det er sådan lidt en spøjs muskel, som jo på samme måde som digasticus har det her fibryse tilhæftning i midten, og består af 2 grene, der sådan kontraherer for at lave et løft, så en spøjs muskel. Splenius, det er den lange rygstrækker, går helt op fra hårgrænsen og ned til lænden. Og der mærker vi sådan midt på nakken, og den er rimelig enkel at finde. Nukae, det er dem, der sidder i hårgrænsen, og der vil de fleste patienter sige, jamen den er øm, men det er faktisk rigtig rart, det du er i gang i. Obliquus capitis inferior, det er sådan en lille rotationsmuskel, som jeg viste på billederne tidligere i et af de andre moduler, og den går på tværs og går altså fra sådan en tværs og er med til at lave sådan små rotationsbevægelser med hovedet. Og grunden til, at den er så vigtig for os, det er fordi, at en del af det, der hedder plexus ansa cervicalis, det går igennem den og er med til at give spændinger i resten af ansigtet. Så den er sindssygt vigtig i forhold til det her, og er altså ofte omdrejningspunktet på det, på samme måde som interspinalis cervicis er, og det er de her små, bitte muskler, der er for at afstive rygsøjlen. Og på samme måde kommer der også imellem C2 og C3, kommer der også en nerveforbindelse ud der giver helt op til ansigtet. Det er sådan, at hvis man skal tygge sammen, jamen så skal man spænde i sine nakkemuskler. Og derfor, hvis man har en overspænding i ansigtet, i den mastigatoriske muskulatur, jamen så er der ofte en ledsagende grad i nakken. Så det vi i høj grad bruger den her muskelpalpationsundersøgelse til, det er at vurdere, om det er os, der skal på banen, eller om vi skal overlade noget af arbejdet til en fysioterapeut. Så hvis vi har nogle relativt små tal i vores del op på de røde,
og rigtig høje ned i de sorte eller de blå, jamen så overlader vi den første del af arbejdet til en fysioterapeut, alene ud for respekt for patienten, fordi at de er altså noget billigere i timen, end vi er. Har de gået til 1 milliard behandlinger hos forskellige kropsterapeuter, om det så er kraniosakral, kiropraktor eller hvad det nu er, så er det klart, så sender vi dem ikke afsted igen. Så går vi i gang, og så vil de faktisk rigtig ofte opleve en forbedring af deres nakke- og halsudfordringer i forhold til, når vi laver en skinnebehandling på dem. Det næste skema, det er så de range of motion, hvor vi sådan helt stille og roligt bare går ind med vi bruger en stikpasser og en lineal, og måler en midtlinjeforskydning for at kunne senere måle lateration højre og venstre. Så måler vi det horisontale og det vertikale overbid. Normalværdierne er omvendt, så normalt så har man et horisontalt overbid på 3 og et vertikalt på 2. Og så har man en maks skabeevne imellem 4 og 6 cm. Og her kan I se, at hun er så stram muskulært, så hun kommer op på næsten normal, og så kan hun lige forsere den op i normalen bagefter. Hun har en lidt begrænset protrusion, fordi alle de der protrusion- og laterationsdele der, de ligger faktisk omkring de 10 normalt. Så den er en lille smule nedsat, hvorimod hendes sideudslag er fuldstændig normaliseret. Og her har vi jo vores tegn på enten en distal-placering i den ene side, eller altså hvor vi så får diversionen i vores målinger her på range of motion. Så det næste skema, det er bare kapselømhed, og der har hun faktisk en lille smule kapselømhed i venstre side. Og det er jo klart, at har man en forlænget vedvarende tryk på det ene led, hvor man har en lille smule mere overbelastning i hendes venstre side, så på et eller andet tidspunkt, så vil ledet jo begynde at sige fra, og hvis man så har haft et år, jamen så er man ved at være der, hvor man godt kan få noget kapselømhed. Det gør ikke, at der nødvendigvis er en stor kraftig inflammation. Det kan simpelthen bare være, at det er en mild reaktion. Jeg har haft stetoskop på hende, og der var stilhed i alle bevægelser. Og som I kan se her, så går vi ind og måler på krepitation og klik, både på rotationen, altså inden for de første 2 cm, og på translationen fra 2 og op til fuld gabeevne, og finde ud af, hvor klikket er hen her. Og det er simpelthen rent diagnostisk, fordi alt, hvad der foregår i rotation inden for de første 2 cm, det kommer altså ud med en lidt hårdere diagnose i forhold til vores diagnostik, men også prognose i forhold til kirurgisk risiko. Så snart man har noget interkapsulær skade på den bærende del af ledet, så er man bare dårligere. Så ned til kæbelidsundersøgelse med diagnoserne, så kan I se her, at der taler om et stabilt led, og her vil man så, hvis hun havde lad os sige, hun havde et terminalt klik i venstre side, jamen så vil man så gå ned og sige, at der var et LP, altså lateral pole click i venstre side, og så vil man få et kryds i den. Og så har vi vores klassifikationsskema nede under, hvor det går fra sunde stabile led som en 1'er og op til en akut artritis som en 9'er. Og A'eren, det er symptomfri, B'eren, det er symptomfri med muskelaktivitet, og C'eren er altså symptomer i en eller anden grad. Og her, hun har symptomer, hun har sunde led, men der er ikke sammenfald mellem hendes tandposition og hendes ledposition, så derfor bliver hun en 2C. Og de her klassifikationer her, det kommer vi til at dykke meget mere ned i, så det vil jeg spare jer for i dag. Og bare lige for at vise et lille eksempel på, hvorfor vi går så meget op i det der med, om der nu er nakkespændinger. Det er en patient, som kommer ud med en T-scan, der viser, at hun har 33% for meget kontakt på hendes 7+7-. Man kan se hernede, hendes core, når hun bider sammen på T-scan, er faktisk rigtig, rigtig pæne, men der er altså den her helt ekstremt hårde kontakt i den side her. Og det er en patient, jeg har behandlet. Jeg ved, hun har et fint, flot bid. Vi havde lavet en lidt for meget politik på hende, men det var pænt og ordentligt, og lige pludselig kom hun altså med den her problemstilling her. Og vi så ser på den her ellers flotte taske, hun er skolelærer, der er alle stilene for 7. AI, den vejer lige omkring 6-7 kilo, og den skal hun så holde oppe med den skulder her, så stroppen ikke ryger af, og derfor så står hun så med en vinkel her på en 17 grader. Hoften går lidt den anden vej, men knæene passer heldigvis til skuldrene. Og det vil sige, altså hun har så en overspænding i hendes levator scapulae,
og det medfører simpelthen en helt forvridning af hendes kæbe og en overbelastning af 7 plus 7 minus, som så løser efter ganske kort tid uden en taske. Så altså en anden patient, men grunden til, at vi i det her skema her går så meget op i det her, så vi ikke begynder at behandle en tand for noget, der slet ikke har noget med tænderne at gøre. Tilbage til patienten, vi så på her, det var de 2 tænder der, og der er god knogle på dem, de er sat rimelig dybt. Det er foretaget i udlandet, men de er da i hvert fald godt også jo integreret. Og så er der sådan lige lidt med abutment-overgangen der. Jeg kigger faktisk ikke rigtig så meget på tænderne, når folk kommer til mig. De fleste har jo deres egen tandlæge, og medmindre jeg får andet at vide, så antager jeg, at alt med tænderne er i den skønneste orden. Det er klart, ser en eller anden kæmpe stor og apikal opklaring, så gør vi selvfølgelig noget med det. Men det her, det er vores standard arbejdsbillede. Så når vi er nået hertil på skemaet, så for at kunne udfylde det her med, at det kunne være, der var noget artrose og noget, så har vi lige hoppet hen og taget sådan et billede her og kigget på, om den her led er slidt helt ned. Så vi kigger på øregangen her. Det her, det er processus stylomandibularis, eller stylohydeus selvfølgelig. Her er fossa, der er tuberculum. Her er en aftegning af zygoma, som forstyrrer vores ledbillede. Og herovre i den anden side kan I se, at der er en lille smule forskel på de 2 led. Hun er en lille smule forskudt over mod venstre, altså grænsen her er højere end anden side. Simpelthen, kunne hun stå en lille smule skævt? Det kunne hun godt, men så havde vi også fået et skævt smil hernede, hvis hun havde tiltet meget, og så havde næsen jo tilsvarende også tiltet over mod den venstre side. Vi kigger også på næsehulen for at se, om der er en afklemning. Det kunne godt være en lille en her. Det var ikke noget, hun havde de store problemer med. Efter hun havde fået opereret sinus, så var alt i den skønneste orden. Så vi kan konstatere, at der er en udvidet aktivitet, der hvor masseter hæfter på hendes ramus. Så knoglen har reageret på at danne ekstra knogle. Cirka der, hvor I ser den her hvide streg her, der er det her knogle ekstra på hende. Normalt vil knoglen følge en lige linje op hertil. Så kan man sige, jamen, er der noget med ledet her? Ser det sjovt ud? Det gør det en gang imellem, når vi har nogle meget brede kondyler. Så når man tager et panoramabillede, og maskinen kører rundt om patienten, så kan man få en fortegning, hvor man ligesom kan få den laterale del af kondylen skudt ned i en bue hernede, og se ud som om, at der er en eller anden kraftig forandring på ledet. Så har man nogen mistanke om det, jamen, så tager man en anden optagelse, som I kan se på den næste patient. Så alt er godt her, ingen forandringer. Vi bekræfter vores mistanke om mangeårig bruxisme, og det gør så, at vi kan gå videre og kigge på okklusionen. Her der snyder vi lidt og skriver bare generelt slider første grad, i stedet for at taste det hele ind her. Så det her skema her kan I jo vælge at lave over i jeres Dental Suite journal, i stedet for at have det stående herinde. Men det vi kigger på, det er jo, om der er nogle tænder, der er flyttet sig, er der nogle tænder, der er løse, er der erosioner og cuppings, er der noget med kuspillingerne. Det går vi ret meget op i, fordi vi ved, at hvis der er sådan en lidt tiltet oralt premolar i overkæben, så har de bare en utrolig dårlig kraftoverførsel, og så ser vi ofte de her jiggling forces, specielt i forbindelse med vores parodontose-patienter, hvor de simpelthen kan bide de der tænder løs. Så har vi lige nogle kommentarer omkring okklusionen. Er der dybbid? Er der krydsbid, saksbid? Her er der trangstilling i fronten, både op og ned. Og så er der plads til andet, hvis der er andre kommentarer til det. Så er der ankelklassifikationen, mere for at være lidt realisme omkring, hvad skal der ske efter en eventuel skinnebehandling? Er det sådan en patient, der ser ind i noget orto, og er vi helt inde i noget ortokir? Og hvis man ikke kan huske ankelklassifikationen, så har jeg sat sådan en lille skema op her i det her, sådan så man lige kan snyde lidt og kigge derover. Og her kan I se, hun har den der, ved ikke om I lagde mærke til, men der var en midtlinjeforskydning, så hun har selvfølgelig en halv kusp distal i den ene side, men på grund af trangstillen, så er den faktisk neutral i venstre side. Det er ikke så relevant, men igen, det der grundighed, og det tager 5 sekunder lige at klikke de her ting af. Igen, sådan så vi kan vurdere, er det en patient, som hun var ikke specielt kosmetisk generet af hendes trangstilling. Hjørnetænder stod lidt skævt. Jeg kan godt se, at der herovre i vores hjørnetændsløft, det er ikke aktuelt, fordi de står i en dårlig position, så der er gruppekontakt. Til gengæld er der ikke nogen balancekontakt, hvor der er en negativ føring. Så det vil sige, når jeg laver sideudslag mod højre, så bliver jeg løftet i venstre, hvilket ikke er særlig gunstigt, for der skulle min temporale som masseter slappe af, og det gør de ikke, hvis der er kontakt med i den modsatte sideudslag.
Så hun får jo faktisk et ret dårligt okklusal skema her, med at der er ikke stabile stop, der er ikke overensstemmelse mellem den anterior guide og envelope of function. Og det ser man simpelthen på, at enten så har man åben vid, eller så har man en masse slid, og så er der ikke sammenfald. Så et enkelt analyse der. Hernede kigger vi på at verificere igen vores mistanke om bruxisme, enten tandpres eller tænderskæren, og det gør vi jo ved at se, at der er aktivitet, således at vi ser tydelige tungeimpressioner, og der er lette kindbidingslister. Så det her er et tegn på, at der bliver presset tænder, og ofte om dagen. Og det er fordi, at hele systemet tror, at man er ved at spise, når man presser sine tænder, men det gør man ikke, der er ikke noget mad. Men det ved tunge og kind ikke, og deres opgave er jo at holde maden inde mellem tænderne, så de står og presser imod, og derfor får man de her impressioner og kindbidingslister. Vi bruger også den her, Mama Palati, det er en intuberingsregel der er opkaldt efter en inder, Shiravasti Mama Pati, som jeg aldrig kan huske, og det her er så en klasse 4. Og det gør jo så også, at vi allerede her begynder at overveje, om nogle af de her funktionsnedsættelser, vi har, om det skyldes noget søvn. Og vi har også spurgt om det, og der er blevet klart sagt nej, men vi siger det til patienten og siger, prøv at høre, der er altså ikke, hvad end du gør, så kan jeg ikke se din drøbel. Så der var plads til forbedringer. Endelig så laver vi et resume. Og som I kan se, så er rigtig meget af det, vi har taget i starten, det er jo næsten ført herover til. Og det er simpelthen igen uddannelse af klinikassistenter, der sidder og copy-paster det. Så når jeg sidder og har en snak, så har hun allerede i gang med at flytte de her funktioner over i resuméet, sådan så at man kan egentlig tage det her og flytte direkte over i sin Dental Suite eller al dente journal. Her er der ikke så meget relevant. Vi hopper direkte ned til, I kan se, det er en 2C, og det vil sige, at der er en muskulær parfunktion, og udover det, så har hun noget slid på tænderne, der er noget bruxisme, hun har myose selvfølgelig, og så har hun også ørnesyndrom, fordi hun har ved palpation af, det var ekstra hernede, det stylomandibulære ligament. Der kan I se her, der har hun afvigerefleks i venstre side, når vi presser på det stylomandibulære ligament. Det ligger her bag ved ramus, og det skyldes, at man protuderer for meget, og som vi kan se, så havde hun nedsat protrusion, netop fordi det her ligament, det er virkelig, virkelig spændt. Så den kommer på her. Den har desværre ikke rigtig nogen anden diagnose, end det bliver kaldt et syndrom. Men i virkeligheden er det en senehindebetændelse i det stylomandibulære ligament, og den information går væk, så snart patienten ved, hvad hun ikke skal gøre, altså ikke gå rundt og protrudere. Så det, der var vigtigt for hende, det var, at vi havde et sundt kæbeled, det er rent muskulært, og vores behandlingsanbefaling vil være i det her tilfælde her en B-splint. Så jeg skriver sådan en konklusion her om, at patientens primære problematik ligger i den muskulære parafunktion i form af tandpres gennem mange år, og som muligvis er blevet forværret af det uheldige slag fra en kollega i januar sidste år. Udover de myalgiske smerter, der har patienten tydelige symptomer fra det stylomandibulære ligament, det er ørnesyndrom, og som også i tidligere perioder er forlignet med de symptomer, som patienten beskriver. Og det er jo rigtig dejligt, at vi kan sådan give en forklaring, og så kommer der bare sådan lidt en standardbeskrivelse om, hvordan vi behandler det med en B-splint, og at vi har i det her tilfælde her, for en sikkerheds skyld, sat hende på en anti-deprogrammer i 14 dage, bare for at verificere, at hun ikke har nogen skjulte ledproblemer, som vi ikke kunne finde. Og det gør vi ikke altid, hvis vi er 100% sikre, men når der kommer en, der har haft de der og ligger så højt på skalaen, så kan det jo godt være, at hun er på nippet til at have en igangværende kondylær reception i den venstre side. Hun havde en lille smule kapselømhed, så kun for at være sikker, så loadtester vi hendes led i 14 dage med en anti-deprogrammer, og så ringer vi til hende, fordi hun kommer fra Aarhus, og spørger, hvordan går det? Så siger hun, det går rigtig godt, og så bestiller vi B-splinten. Hun siger, det går rigtig skidt. Ja, så bestiller vi en SAS-skin i stedet for. Så det var den første patient, og så går vi over til en lidt mere kompleks patient. Efter jeg lige har fået hvilet min stemme en lille smule, så bare lige 5 minutters pause, så 20:55, så går vi videre med patient nummer 2. Og husk nu,
I afbryder bare, hvis der er et eller andet det her, der lige skal uddybes undervejs, og specielt måske her i patient nummer 2.
Så fik jeg også lige tanket op og lidt varmt te til stemmen. Nå, den næste patient, I skal se her, skal jeg prøve at holde tiden på, fordi ja, det er ikke gået så godt de andre gange, men jeg skal nok prøve at se, om ikke vi kan blive færdige til tiden. Men her er en patient, som I kan se med noget mere udførlig anamnese, fordi der bare er rigtig mange ting. Så det er en patient, som er blevet ortokirurgiopereret 2 gange. Så hun kommer jo med noget af en historie, og så desværre stadigvæk med en del udfordringer. Så hun ligger på en irritationsgrad på 7-8 stykker, men smerterne er faktisk på 10. Og det ved jeg ikke, simpelthen ikke lige, hvordan det kan hænge sammen, men det hun sådan siger, det er jo, at hun har haft det altid, så hun har simpelthen vendt sig til det. Så hendes primære symptom, det er smerter i højre led, og op til øret, og så muskulære spændinger. Så der er sådan lidt fuld plade. Hun har egentlig ikke fået noget diagnostik for hendes kæbeledsproblem, så det har aldrig været sådan kæbeledet som sådan, der var omdrejningspunktet for hendes tidligere ortokirbehandlinger. Men det vi ligesom dykker rigtig meget ned i, det er det her tungepres, fordi der vedvarende sker nogle forandringer, og som også ser ud til at kunne udbygge det muskulære. Så som I kan se her, så er der altså lavet både en Lefort 3, og der er også lavet noget resektion i underkæben rettet til, og så har man altså en problemstilling med at holde de her tænder på plads, så hun ser nok ud til at skulle have noget behandling igen. Når man så ser på de led her, så ligner det her jo, at der er en kraftig anterior slid, så man får mistanke om en kraftig artrose, og her ser det næsten ud som om, der er lidt osteofytdannelse. Og derfor så tager vi og supplerer optagelsen med den her, det der hedder en TM1-optagelse. Så på jeres, hvis I har panorama på klinikken, eller I henviser til nogle andre, så skal de altså have sådan nogle specialholdere frem, som er sådan nogle dutter, der går ind i ørerne. Og der kan I se, hvor meget øregangen går opad, fordi det her det er det, der kommer frem som øregangen på røntgenbilledet, altså rent knoglemæssigt, men den sidder altså inde i øret. Og det gør, at maskinen ved, at leddet sidder 1 centimeter foran, og derfor kan den fotografere i en bedre position, sådan så at zygoma ikke ødelægger vores billedoptagelse. Så der er et billede af højre side i lukket, og højre side i åben, så vi kan se translationen fra fossa og op på tuberculum. Og her kan man så se, at der er noget anatomisk forskel på størrelsen af de 2 ledhoveder, men de er faktisk fuldt med kortikal knogle. Der er ikke nogen sklerosering eller nogen andre dannelser. Og I kan se herover, der kan man faktisk ikke se det. Og det er derfor det er rigtig rart, at man får de der 2 optagelser, hvor den så bliver skudt fri af. Så den optagelse her, det er 6 mikrosievert. Så det er altså ikke fordi, at man stråler dem helt vildt for at få de her optagelser her. Vi fortsætter med, og der er så tilbage til den der med søvnundersøgelsen her. Der er noget snorken, men der er ikke konstateret søvnopnø, men hun er blevet anbefalet en udredning. Og det vil vi også rigtig gerne have på en patient, hvor vi har den her meget kraftige tunge aktivitet. Det er simpelthen nødvendigt at dykke ned i det, for at sikre sig, at der ikke bliver noget, der bliver overset. Prøv lige at se målingerne her. Muskulært her, der er kæmpe udfordringer. Hun er simpelthen så anspændt. Midtlinjen er fin. Til gengæld så kommer der lige sådan lidt problemer med hendes relationer her. Kant til kant, og det vertikale er forkert. Hun kan ikke åbne særlig meget uden symptomer. Hun kommer normalt op, når hun forcerer det. Og der har hun tidligere været målt til 56, og hendes gabeevne er faktisk reduceret en del. Når vi så kommer over til den her, og det var egentlig det, jeg ville vise i den her. Nu har vi jo så lige pludselig både et klik og noget krepitation. Og det vil sige, at vi jo her ved translationen, der får vi i begge tilfælde, altså efter 2 cm gabning, får vi lyde i begge led, hvor inden for rotationen er der stilhed. Så vi går herned, og så er det klart, at så har vi noget destruktion af en eller anden art. Og herover der har vi så et LP-klik i venstre side. Og det vil sige, at nede i vores klassifikation, der får vi jo faktisk 2 forskellige diagnoser.
Og vi er egentlig mest interesserede, altså vi skal have alle diagnoser med, men grunden til, at vi har en skala, det er jo fordi, at vi vil gerne have mest fokus på den værste. Og der er det bare sådan, at en artrose, en slidgigt, jamen får man styr på den muskulære parafunktion, jamen så har man slidgigt, man har ingen okklusale forandringer, alt er godt, og så sker der ikke mere ved det. En subluxeret disk, altså en selvreponerende displiceret ledskive, det er stadigvæk sådan en lidt uforudsigelig ting, og derfor har vi rated dem højere i vores klassifikation, fordi det er simpelthen mere upålideligt. Men der er slet ikke nogen tvivl om, at det er den højre side, der giver ømhed, men den venstre side er faktisk den, der bekymrer os mest, fordi at hun med B'et får den muskulære parafunktion. Og det vil sige, at hendes subluxerede disk kan komme under så meget pres, at hendes tilstand vil blive forværret. Så er der noget emaljeslid og alle de her ting her, som I har fuldstændig styr på, med slid og mobilitet, migrationer og alle de her ting. Det er ikke så meget at sige til det. Hun er jo nok lidt en evig ortopatient, virker det som om, og det, der undrer os rigtig meget, det er, at simpelthen er som om, at hendes front kollapser. Det har vi stadigvæk ikke lige helt luret endnu, det er meget nyt, og vi er 2 tandlæger på for at regne hende ud. Ankelklassifikation, også noget deviation der. Og så kvaliteten af operationen, der er vi altså ikke sådan helt så happy, fordi vi ved, at når man har en muskulær parafunktion og ustabilitet i bidet, jamen så mangler vi altså specielt dem, der kommer de her manglende hjørnetandsføring ved sideudslag. Jamen det er bare ikke optimalt i forhold til at have den indbyggede design, som naturen havde tænkt, i forhold til at nedsætte en muskulær parafunktion. Og hun har ingen af delene. Det er helt legalt ikke at forvente det efter en ortokioperation. Men det er jo så nogle parametre, man kan med fordel på sådan en patient her bygge ind i med en lille smule plast og noget kalibrering. Så vi er jo allerede begyndt at snakke med hende om, hvordan vi får hende til at komme i en mere stabil position med hendes led, og i forhold til at få det understøttet af hendes okklusion, og så samtidig med det nedsætte den her muskulære parafunktion. Og nogle gange, så tager vi snakken nu, og så er skinnen og den kognitive terapi så fantastisk, at I slet ikke behøver andet end det. Og så skal man jo ikke begynde at reparere alt muligt på deres tænder. Så det er de patienter, hvor man ser det her, der tager man snakken med dem, og så afventer man deres egen, altså det de selv skal gøre, det skinnen gør for dem, og så tager man en ny status og finder ud af, om de skal have yderligere hjælp i forhold til at blive helt raske bagefter. Igen, vi ser påfaldende mange klasse 4, vi ser også påfaldende mange med tunge impulsioner og kindledningslister, og det er igen et tydeligt tegn på det her tandpres her. Og så undrer det os lidt, at vi ser det her kollaps. Så når man har en tunge, som fylder rigtig meget, og der virker som om, der er enormt meget aktivitet, så burde man jo forvente, at tænderne de flærede ud af, i stedet for at kollapse indad. Så der er lige lidt hjemmearbejde til os. Igen her er resumé og alle de her ting her er blevet flyttet over i resuméet af vores klinikassistenter, og hernede er så vores konklusion, er at vi har en patient med en meget kompleks problemstilling, og vi vil rigtig gerne hjælpe hende. Der er et antal åbent bid, som gør, at hun mangler den her anatomiske struktur, der understøtter både hendes ledposition, men også nedsætter den muskulære parafunktion. Det kan være, at man skal have noget supplerende oromyofacial træning af de her ergoterapeuter, som har styr på det. Og så oplever vi også, at hun er sådan meget kiropraktorafhængig og skal have manipuleret C2 rigtig meget for at kunne slappe af. Så diagnosemæssigt så får hun jo rigtig mange herover, og det er klart, at vores omdrejningspunkt er bruxismen, fordi det er jo faktisk den, der er årsag til alle de andre ting. Så vi skal have styr på hendes muskulære parafunktion, og det skal vi til dels ved at få styr på hendes tungeuvane. Vi skal have styr på hendes natlige problemer, og så endelig så skal vi så beskytte det hele med en skinne. Og vi tager rigtig meget af det her snak omkring den kognitive behandling med, og at hun skal forstå det her med, at tænderne i IIP ikke er noget, som de skal være i mere end 1 sekund, så skal man åbne munden igen, og alle de her ting her.
allerede her snakker vi med det, og det er derfor, vi sætter så meget tid af. Men den her patient her er altså en lidt mere kompleks. I kan se skemaerne, altså sådan, det fylder stort set det samme. Og her bliver vi bare nødt til at tage en ekstra rynkoptagelse. Det tager vi ikke ekstra for. Det er simpelthen bare for at kunne gøre vores arbejde ordentligt. Så man betaler for en panorama. Det kan godt være, at vi tager 2, og så halverer vi prisen og sætter det på, sådan så de får noget mere Danmarks-tilskud, hvis de er medlem af Danmark, eller skider vi ikke at bruge tid på det. Og så vi kan vurdere vores arbejde ordentligt. Men det, jeg egentlig synes var lidt fedt ved den her, var, prøv at se, hvor skæv den her vinkel er på ledet her, og hvor meget tiltet bagud det ser. Og det er, vi har altså en rigtig, rigtig god panorama, der faktisk tager 5 panoramaer, og så ligger den ligesom sammen, og så er der sådan en AI-funktion, der regner det hele igennem, sådan så det bliver et optimalt billede. Og til trods for det, jamen, så har vi egentlig en relativt fin gondyl, der bare er ikke særlig stor, og det vil sige, at den er højst sandsynligt aflang, og derfor får vi den der mærkelige fortegnelse på røntgenbilledet. Så det var patient nummer 2, og igen, vi er tro mod vores system, vi følger vores protokol hele vejen derudad, starter med anamnesen, følger op med den her muskelpalpation, range of motion, lyddannelse, diagnoserne, røntgenbillede, og endelig så kigger vi på ortorelationerne, hvordan det står, kigger på slid og tænder, hvor ødelagte de er blevet. Også igen for at kunne sige til patienten, vi kan med fordel lave noget ved dem her, for du har noget slid, der kunne understøtte, at hvis vi fikser det, jamen, så har du en bedre relation i dit bid og så videre derudad. Så alt har en årsag, og det kan godt være, at vi ikke får brug for det, men allerede nu kan vi tage en snak med patienten, og vi skylder vores patienter at sige til dem, at skinnen er bare, i det her tilfælde her, en krykke, der skal sørge for, at dit led kan hele. Vi skal have styr på din muskulære parafunktion, og er du en, der skal tænder hver eneste nat, for de her microarousal vågner op, clencher, jamen så kan det godt være, at du er skinpatient hele livet, men det er forbløffende få mennesker, der skal have en skinne hele livet, i forhold til, hvor mange, der presser tænder om dagen, og vi kan give dem et bedre system, og lære dem kognitivt at holde op med det. Så er det simpelthen quiz-tid, og normalt så, jeg prøver altså lige at se en gang, om jeg kan få lov til at åbne den her op, så I ikke skal, ja, det kan jeg nok ikke, move to the bottom. Nej, det kan jeg simpelthen ikke, det er da utroligt. Nå, det er fordi normalt skal man jo dem her vide lidt af gangen, men nu får I det hele på en gang. Så quizzen går simpelthen ud på, at I skal komme med en diagnose. Så når man har et godt bud, jamen så unmuter man bare, og så råber man bare højt. Så den her patient her dukker op til en forundersøgelse, efter at problemstillingen er debuteret for 2 måneder siden. Der er nedsat gabeevne og funktionssmerter. Det er de relevante anamnestiske oplysninger, vi får fra patienten. Og det er bare de 3 ting. Så de kliniske fund, det er, når patienten åbner munden, så er der en kraftig deviation mod højre, og et maksgab på kun 23 mm. Der er generelt muskelømhed, men når vi så palperer tibialis lateralis, så er der altså afvigerefleks. Hvad siger I? Er der nogen, der har bud på en diagnose på sådan en patient? En diskusdisplacering i, hvad må det blive, højre side? Det er fuldstændig korrekt, Anders. Og grunden til det højre side, det ved vi, fordi at når man gaber, så peger kæben mod den afficerede side. Så jeg ved ikke, om I kan se mig sidde og fakke det her med mine hænder, men når jeg åbner munden, og jeg har en disk, der ikke vil tillade mig at bevæge mit højre led, så sidder det fast, og det vil sige, så glider mit venstre led frem, og så glider kæben over mod højre. Og som regel så er patienten jo ikke i tvivl om, hvad det er for den side, så man kan også bare nogle gange spørge patienten, det er meget nemmere. Og der er ikke særlig mange andre lidelser end en fuldt displaceret ledskive, som gør, at man har maksgab på 23 mm. Ikke i 2 måneder. Og det vil sige, at trismus, altså hvor det er en muskelkontraktion, jamen det kan godt
være et par dage, en uge eller maks 2, og så ved vi som regel, at patienten vil sige, at jeg har også haft en kæmpe infektion nede på en visdomstand. Så rent diagnostisk, så behøver vi faktisk ikke at vide så meget mere end det her. Så har vi fundet vores anterior distis placeringer, bare ved at kunne se på max skabeevnen. En patient Må mere? jeg spørge om noget om det, Morten? Undskyld. Ja, Anders, bare fyr Jeg løs. har lige et hurtigt spørgsmål. Ja, sorry. Det er fordi, nu var det lige tilfældigt, at det var lige omkring 20 mm max skabeevne. Og er det meget karakteristisk for dem? Altså, er det i overgangen mellem rotation og translation, eller er det bare et tilfælde, du lige har sat 23 ind? Det er tilfældet. Okay. Går igen ind og vurderer, om hvor det er henne. For som I kan se af vores schema her, så vil de jo slet ikke få, altså hvis vi ser på krepitation og klik, så lige pludselig er klikket jo væk. Så får de slet ikke noget af det schema her. Og det gør de jo ikke, fordi vi over i det andet schema her ser, at deres max skabeevne forceret ligger helt nede under de 40 mm. Og hvis de gør det, jamen så kommer man over i vores schema herover og siger, jamen der har vi så en displaceret ledskive. Og så det er en lateral pole, det der. Ja, og når det er under 20 mm, så er det den medial pole, og når det er over, så er det den laterale. Og det er derfor, at den 7'eren er selvfølgelig meget værre, altså fordi det er på den anterior del, og de ikke kan gabe særlig meget, så er de øget risiko for, at de er kirurgipatienter. Så de 23 var et tilfælde, det her er faktisk taget for en reel patient, og som så gør det, at man faktisk også har plads til at reponere. Fordi når de er på 23, så er det lige før, der ikke er plads, og er de under 20, så kan man som regel faktisk ikke få nogen fingre derinde jo. Der er ikke plads. Og specielt ikke, hvis de har et dybt bid på 7 mm, så kan man slet ikke få fingrene ind. Så ja. Patient nummer 2. Der kommer en patient, som ikke kan bide sammen med fortænderne. Det skete efter en visdomstandsfjernelse. Har egentlig ikke rigtig ondt smerter. Klinisk ser vi et anteriort åbent bid med solokklusion på bagerste tandpar. Der er normal range of motion. Der er ingen muskulær ømhed, men der er let ømhed i tænderne, altså det bagerste tandpar, og de er faktisk løse af anden grad. Nogen bud på, hvad der er sket her? Jeg tænker kondylær repositionering. Kan der være det, når det er den Fuldstændig korrekt. efter visdom? Ja, det er virkelig, virkelig flot. Godt set, godt spottet. Det er nemlig helt korrekt. Det er en patient, som er vokset op med sin kondyl stående oppe på tuberculum, og nu er den så på plads oppe i fossa, hvor den hele tiden skulle have været. Problemet er bare, at nu passer tænderne slet ikke sammen. Og det her, det er selvfølgelig lidt et ekstremt tilfælde, men der har været en visdomstand, som har holdt, altså simpelthen formået at holde bidet på plads, fordi den var så langt tilbage i tandrækken. Og det kunne også have været en 7'er. Der er et eller andet, der har holdt patienten, og nogle gange så har vi også nogle patienter, som kommer med de her kondylære repositioneringer, hvor underkæben glider tilbage og åbner op, uden nogen årsag. Altså de har sovet, spist en burger, et eller andet, og så har de bare antaget åben bid. Og måden man finder ud af det på, det er selvfølgelig, at man går igennem hele skemaet og konstaterer, at der ikke er nogen fejl andre steder. Faktisk er der ikke nogen som helst form for patologi her. Ledet har bare flyttet sig og står nu et sted, hvor det er rigtig ugunstigt, fordi behandlingen er jo orto og nogle gange ortokir. Så det er super uheldigt. Og derfor er det også så vigtigt, at man tager de her panoramabilleder i sammenbid, så man kan se, hvor kondylen står henne. Og når man så har mistanke af dem her, så tager man et aftryk af overkæbe og underkæbe, og så håndartikulerer man dem, og så vil man ofte kunne få dem til at komme i IP. Så hvis der ikke er nogen forandringer på ledet, altså alternativet til det her var en akut kondylær resorption, og det sker jo ikke efter en visdomstandfjernelse, men så har man også det her anterior åbne bid, hvor det hele lige pludselig er skredet. Så rigtig flot. Vi tager patient nummer 3. Der kommer en patient, og som oplyser, at der er meget kraftige, slet de mest ulidelige smerter nogensinde. Der er nedsat gabeevne, debut for 3 år siden, og der er funktionssmerter.
Klinisk der ser man en smertepåvirket maksgab på 33 mm. Skinner virker ikke, der er funktionssmerter, og der er muskulære smerter, som ikke er udtalt, og der er kraftig kapselomhed. Og I kan nok regne, det er lidt et trick det her, fordi I kan nok regne ud, at jeg ikke har 2 anterior distis placeringer med. Men der er nogen, der har en idé om, hvad det kunne være? Det er meget sjældent, man har Er det en artrit? Ja, det er lidt derhen af. Mhm. Det er infektion. Så når man har en anterior distis placering, har man ikke i 3 år. Så får man gjort noget ved det. Og hvis man ikke får gjort noget ved det, så har man ikke ondt i 3 år. Men man kan godt komme 3 år senere med en nedsat gabeevne, fordi at nu er der kommet så meget arvæv, så nu er det bare helet op der. Så det her, det er faktisk det eneste tilfælde, vi har set på vores klinik, og vi har rundet 2.000 patienter nu, som kom med en infektion i kæbeleddet. Og der var simpelthen tale om Lyme's disease, som vi snakkede om, var det sidste gang, altså en Borrelia-infektion i kæbeleddet. Det er simpelthen så sjældent, og jeg har set en, så jeg regner heller ikke med, at I ser det. Men det, der er problemet med at overse sådan en, det er jo, at han går rundt med en kraftig invaliderende infektion, og det endte også med, fordi han har gået med det i 3 år, at han havde faktisk neurologiske udfald. Så han havde påvirkning i hjernen og forandringer i hjernen. Så når I hører om nogen, hvor at det ligner en anterior distis placering, men de har simpelthen så ondt, og de har haft det meget længe, og de har prøvet alle mulige ting og været alle mulige steder, så er det nok fordi, at det er noget helt skørt og meget, meget sjældent, og så kan det altså være en Borrelia-infektion, som har sat sig i kæbeleddet. Og da kæbeleddet var tiltænkt til at være et sterilt sted, så er der bare ikke særlig meget immunforsvar. Så kommer de først derind, så lever de rigtig godt der, desværre. Må jeg spørge om noget her, Morten? Ja, fyr bare løs, Karoline. Ser man tit, at det så er bilateralt i de her tilfælde, eller vil det så typisk være i den ene eller den anden side? Ja, dem der får infektion, det vil typisk kun være en side. Okay. Ja, det vil typisk være en side. Det er super uheldigt, hvis de skulle få afficeret begge led. Så det er en side. Det er der, hvor de bakterier af en eller anden mærkelig grund fandt hen. Så ja. Så det hedder Lyme's disease, og er altså i det her tilfælde her en Borrelia. Men det kunne altså være en hvilken som helst anden form for infektion, og det kunne jo for eksempel have været forårsaget på grund af et operativt indgreb i området, altså en ledskylning eller en artroskopi eller et eller andet, og eftervirkning af det. Der er jo kun 2 diagnoser ud af de her mange diagnoser, vi har, som ikke skyldes en muskulær parafunktion. Og den ene er infektion, og den anden er den akutte artrit. Alle andre diagnoser bliver i princippet afledt af følgediagnosen bruxisme, men ofte vil patienterne jo leve i bedste velgående med deres bruxisme, indtil de får en eller anden displacering, et klik eller et eller andet, som så er det, der ligesom er vores arbejdsdiagnose, men det er forårsaget af den muskulære parafunktion. Så der er kun 2 diagnoser, der ikke har noget med muskulær parafunktion at gøre. Der kommer en patient her, ked af slidte tænder, let ømhed i muskler om morgenen, har brugt mange penge på fyldninger, som ikke holder, og så var SA i øvrigt verdensklasse, det ved vi jo alle sammen godt. Kliniske fund, generaliseret kraftig slid, normal range of motion, muskulær tonus og palpabel ømhed generelt. Og på panoramaen, der ser vi en lav tuberculum-fosser-relation, og så ser vi udtalte og søse forandringer omkring ramus, sådan den her hævede tilhæftning nede ved masseter. Hvad er diagnosen på sådan en fætter? Det er for nemt, så I tør ikke at svare. Det er så nemt, som I tror.
Så byder jeg ind med bruxisme. Jamen det er det. Det er nemlig så nemt. Og det er jo bare stadigvæk vigtigt at kunne sige, at det er jo, du er en bruxist, og så forklare patienten, hvad det er, han fejler. Og grunden til at tage den med, det er fordi, at jeg vil igen lige flage min utilfredshed over, at han er den samme patient, som en, der presser tænder. Fordi ofte ved de her patienter, som ham her jo er, og som I ser rigtig mange af, ikke? Altså de er alle steder, han får jo aldrig nogen interkapsulære problemer. Så når man skærer tænder, så er det her, det er en sund bevægelse, hvor tænderne bare er i vejen. Og I vil ofte se dem, når de er på panoramaen, så er der ikke noget led, der hjælper dem til at adskille tænderne. Så hvis man har en meget stejl overgang fra tuberculum op på fossa, jamen så skal man bare bevæge kæben en lille smule, så er tænderne skilt ad. Og det har han ikke. Og det vil sige, at han kan prosudere 11 mm og stadigvæk have kontakt hele vejen. Og det gør jo, at han lige så langsomt slider alle de gode elementer i tænderne væk, som skulle sørge for, at han ikke skar tænder. Så kan man lave dem, og så slider han dem væk igen. Ja, det gør han. Men da hellere at lave en hjørnetand en gang imellem, end at lave hele tandsættet rigtig ofte. Så ja, det er en ganske vaskeægte, almindelig bruxist, og nogle af dem her vil jo så være de patienter, vi ser med de der fortykkede ledskiver, hvor de simpelthen mangler deres biofeedback, og så er de endnu værre. Patient nummer 5, diffuse smerter i højre side, varierende i styrke og varighed fra let irritation til 10 ud af 10 på en VAS-skala. Rodbehandlet og fjernet en tand uden smertelindring. Smerte kommer kort efter at være stået op. Og nu kommer patienten så til os, og i dag er der ingen smerter, der er ingen påfaldende muskelømhed, der er ingen kapselømhed, der er normal range of motion, og der er ingen patologi på røntgen. Hvad fejler sådan en patient? Er det neurologi? Ja, og hvad for en af dem? Trigeminusneurologi? Trigeminusneurologi. Trigeminusneurologi, ja, okay. Ja, vi har to neuralgier i vores område. Vi har trigeminus, og så har vi jo den glossopharyngeale, som er super sjældent. Og den sidder nede på halsen, så der begynder man ikke at rodbehandle tænder på grund af den. Og jeg har faktisk diagnosticeret en patient og rodbehandlet hendes tand, fordi hun havde glemt at fortælle mig, at hun var hoppet af sin medicin. Så der plumpede jeg lige direkte i og rodbehandle en tand, og det virkede sjovt nok ikke. Og jeg skulle nok have været super skeptisk, da det stadigvæk gjorde ondt, til trods for, at hun var bedøvet. Det var sådan der, hvor jeg rigtig meget var ved at skyde mig selv, og rimelig træt af mig selv. Men en af de karakteristika, som I kan finde på de her patienter her, når I begynder, og I kommer jo til at støde på dem, hvis I ikke allerede har, det er rigtig klassisk for den almindelige klassiske trigeminusneurologi, at smerterne er væk, når de sover. Af en eller anden grund. Så det vil sige, at de har det godt, de sover, de vågner ikke op med smerter, men smerterne kommer efter de vågner. Og det kan være ret hurtigt efter. Men det er en ret vigtig oplysning at få, så når I har nogle af de der, så spørger jeg om det. Og så det her med, at smerterne er neuralgen. Altså de er super intense, de er meget lokaliseret, og de kommer og går. Og så kan de blive udløst af de her lette strøg på kinden, og nogle gange så gør I ikke. Altså jeg har haft 2 patienter, hvor det var i underkæbefronten, og det er normalt ikke, det står i alle bøger, det kan man ikke få, for der har vi et overlap af trigeminus, så det er altid sådan midt på nerven et eller andet sted, og det var bare ikke tilfældet her, og da de fik medicin, jamen så virkede det også. Trigeminusneurologierne kan jo også være de her posttraumatiske trigeminusneurologier, hvor man har netop udført en rodbehandling eksempel, og så opstår smerterne efterfølgende. Og vi skal bare huske at adskille de myalgene fra de neuralgene smerter. Det er virkelig en væsentlig opgave for os at sørge for, at vi får sendt de patienter, der skal til neurologerne, over til neurologerne, helst uden alt for mange rodbehandlinger inden. Så er der patient nummer 6. Hvad siger I her?
Jeg kan hjælpe lidt. Det foregår herovre. Ikke det her. De er ens i begge sider. Så det er på selve leddet her. Er det en artrit, Morten? Det er super godt, Jesper. Ja, det er det. Og artritterne, de aggressive fremad, altså hurtigt fremadskridende artritter, er kendetegnet ved, at de kommer på toppen af kondylen. Så forestil jer, at I har en slidgigt. Slidet kommer jo der, hvor kondylen bliver brugt. Og det gør den jo i den her fremadarbejdende bevægelse. Og derfor kommer den antært på kondylen. Hvorimod at artritterne kommer oftest der, hvor trykket er i IP, altså på den sådan, ja, konale del af ledhovedet. Og problemet med det er jo, at man så får en okklusal forandring. Og det her, det er så faktisk en helet artrit. Fordi, som I kan se nede i bidet, jamen så er der ikke åben bid i venstre side. Så hvis man havde en aggressiv artrit nu og her, så vil man få et åben bid i den modsatte side. Fordi at kondylen bliver kortere i højre side, så vil bidet åbne i venstre. Og det er ikke tilfældet. Så her er der altså tale om en patient med en artrit. Så når patienten, eller en hele artrit, og det vil sige, at ledskiven er også gået til grunde, fordi der har ikke været plads til, at der kan hele ny op. Der skal simpelthen en skinne til, for der kan hele ny ledskive op. Så patienten kommer og klager over, at der er krepitation, og krepitation er tegn på, at det er knogle-knogle-kontakt, og derfor er hun det. Og som I kan se omkring ramus, jamen så er der jo en øget muskulær aktivitet i begge sider, og det kan så være den her krepitationstilstand. Og det vil sige, at man på et efterladt helet artritisled, som jo af naturen vil være meget groft, jamen så kan man altså få øget sit slid, sin artrose, fordi at man har en muskulær parafunktion oveni. Så kigger man lige på næsen, så kan man se, at venstre konkav fylder utrolig meget. Altså her. Så det her er en patient, som faktisk muligvis har den her muskulære parafunktion, fordi at vedkommende kæmper med at få vejret om natten. Så vi henviste til en udredning, og der var apnø i det her tilfælde her. Ikke noget sådan vildt, men nok til, at vi jo skal overveje, hvad for en skinnetype vi laver, så om vi går ind og bidrager eller forværrer vejrtrækningsmulighederne. Så en sidste ting med den her patient her, det er derfor, der er rigtig mange dejlige ting at snakke om her, men det er, der er altså nogle patienter, hvor at de igennem så lang tid har trukket så meget på processus conaeus, som jo har sådan en, den er helt omsluttet her af senetilhæftning op for temporalis. Så den går ind under kindbenet her og op, og så breder den sig ud til den der vifteformede muskel op på tændingen. Så den her, den kan simpelthen forlænges og gøre sådan, at når man åbner munden, så rammer den frem her på indersiden af zygoma og giver altså tryk på slimhinden og tilsvarende rimelig meget ubehag. Så spændende patient med alle mulige dejlige diagnoser, man kan arbejde med. Og endelig så har vi dagens sidste patienttilfælde nummer 7, som ja, desværre er færdigbehandlet af mig. Så jeg synes jo, der er en pæn okklusion, meget, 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 meget flot funktion, anterior guide, hjørnetransføring, alt er super flot, når man måler på det, men patienten har vedvarende ømhed og irritation ved plus 3-4. Ja, nogle bud på en diagnose? Det er helt fair. Det er sent.
Kan det være i samme situation som hende med tasken, Nå, hvor hun er ja, så der var tilfældig? lidt... ja, men det er faktisk... Det kunne han godt finde på, fordi han arbejder meget mærkeligt. Så det kunne sagtens være en overbelastning der. Men det er simpelthen dental compression syndrom. Og det kunne godt være forårsaget af hans arbejde og hans position, hvordan han står på. Men det er, når vi fikser nogle af vores slidpatienter, så tager vi jo og giver dem en ny bidposition. Men på grund af muskulær hukommelse, så kunne deres kæber jo trække sammen til en anden position. Så de bed her, der, men nu har vi åbnet deres bid, så de bider her nu. Og det vil sige, at den her, herfra og hertil, det vil deres muskler rigtig gerne, så de prøver faktisk på at komme tilbage til den kæbeposition, de havde, før vi gav deres nye bid. Og det vil sige, at de får overført rigtig mange kræfter, og tilfældigvis, så er det så lige de to tænder her. Og det kunne godt være, at det hoppede den ene uge, fordi så blev de ømme, og så hoppede det over til den anden. Men det er simpelthen en overbelastning af parentalligamentet, på grund af muskulær hukommelse, hvor de prøver på at komme tilbage til det, hvor de kom fra. Så det er jo heldigvis noget, der går over. Men for patienten er det super irriterende, fordi de lige brugte 4 år på en bøjlebehandling, og så har de brugt en mindre formue på at få puttet en masse plads på deres tænder, og så alligevel så går de og har de her uspecifikke, mærkelige symptomer, som bare er ømhed og irritation. Så jeg har snakket lidt om tidligere det der med, at vi skal passe på med ikke at sådan få vores patienter til at blive sådan overfølsomme, og blive ved med at spørge til, om de har et godt bid. Nu har vi lavet dine tænder. Hvordan føles det? Nu har jeg stebet lidt på den tand. Kan du mærke det? Er det bedre? For de skal aldrig nogensinde være i IP mere end et splitsekund, så skal de åbne munden igen, og skuffen skal hænge helt afslappet nede under kraniet. Og det samme gør sig jo gældende med de patienter inden for vores behandlingsrefrakteре PA-patienter, hvor de bider deres tænder løs. Det er også dental compression, hvor de simpelthen af en eller anden grund går og bare overbelaster de der stakkels parentosetænder. Så hvis man tager og blander et hårdt bid med en lille smule parentose, så skal det nok gå galt. Så igen tilbage til det her med at inkludere og forklare patienterne, hvad det er, de fejler. Og sige til dem, når vi laver en parentosebehandling, en bidhævning, alle mulige behandlinger, så skal vi forklare dem, hvad det er, de fejler, sådan så de kan være med til at undgå at gøre det igen, når vi er færdige. Fordi ellers så ser vi dem jo bare igen. Så alt det her, det handler om, at det er en vedvarende at holde i hånden og tage sig godt af patienten, fordi ellers så kommer deres problemstilling bare tilbage. Så dental compression overfører for meget tryk i parentalligamentet, som prøver på at give en melding om, at der er et eller andet galt. Parentalligamentet er lavet til også at fortælle os de her, at hvis vi bider noget hårdt, så skal vi åbne munden med det samme. Og her er der altså tale om et langvarigt hårdt tryk, så i stedet for, så bliver den her ømhed, irritationsfornemmelse, og I kender det fra, hvis I har lavet en for høj fyldning, jamen så kan det også være kulde, varme, palpationsømhed, alle mulige ting for den der tand der. Så det er egentlig bare det, der sker her i en lidt mindre grad, fordi tanden er i virkeligheden ikke for høj, den bliver bare trykket op i alveolen, og det kan den ikke så godt lide. Det var alt, hvad jeg havde for jer, eller til jer den her gang her, og jeg lykkedes mig kun at gå 5 minutter over tiden. Og selvfølgelig som altid, så er I hjertelig velkommen til at fyre løs med spørgsmål, hvis der skulle være nogen. Morten, jeg har et spørgsmål til det patienttilfælde med den kondylære repositionering. Ja. Jeg tror ikke helt, jeg forstår, hvordan at fjernelse af en 8 for eksempel kan ændre kæbeledet. Vil du ikke prøve at så uddybe det? Jo. Det her, det er en ting, der er relativt sjældent. Og når I oplever det, så vil I opleve det i en meget lille grad. Og det sker rimelig hyppigt, hvor I præparerer til en 7 i overkæben, og I har taget 2 mm af, men når I skal tage sammenbidet, så er der kun 1 mm plads.
Og den plads er jo forsvundet, fordi at leddet har ligesom sat sig. Så forestil dig, at man har tuberculum her og fossa her. Så leddet burde stå her. Og det vil sige, når den gør det, jamen så passer alting. Men hvis nu du vokser op med leddet stå her, og kæben er blevet holdt på plads, men på et eller andet tidspunkt, så sker der et eller andet i dit liv. Enten er du bare blevet stærk nok til, at dine masseter kan trække dig op på plads. Og så ændrer det jo hele kæben, så gør den jo sådan her. Så det er ikke særlig hyppigt, men det sker. Og vi ser under 10 om året, men vi ser mere end 5 og mindre end 10 om året. Og de kommer jo her, fordi folk er bange for, at der sker alt muligt andet. Og mange af dem har ingen symptomer andet, end at de synes, det er møg irriterende, at deres tænder ikke passer sammen. Så det er et sundt led, men leddet har stået på tuberculum og flytter sig op i fossa, og så vipper kæben den her vej, så den går bagud og op, og så får man det an til at åbne bid. Og hvis ikke man får det an til at åbne bid, jamen så i stedet for, så får du et øget, altså det kan godt være, at du kan holde din fortændsposition, men så vipper den ligesom, så i stedet for at åbne, altså den går den her vej, så holder den fortænd, og så går den her vej, så får du mere tryk på de posteriore tænder. Og det vil vores kære kollegaer, som er tandplejere, det vil de kunne opleve på nogle af deres paradentosepatienter, hvor deres specielt 7'er og 6'er er svært overbelastet, og man simpelthen ikke kan få dem. Altså, der er ingen plak, der er ingen tandsten, men der er stadigvæk løsningsgrader, og tandkød står bare og blaffer. Og det er simpelthen fordi, de bliver de der Wanahouse jiggling forces. Det er også en del af den problematik. Så det er leddet, der flytter sig. Der er en meget god illustration fra Mark Piper, som er han er desværre gået på pension, men han er kirurg og har opereret rigtig mange kæbeled, og en af dem, der har opereret allerflest, og hans søn har lavet en række videoer, og jeg finder lige en til her. Nu skal I se her engang. Det var ikke det, jeg skulle. Sådan her. Jeg skal bare lige lave den her større. Og så skal jeg lige trykke på share screen. Sådan her. Så det her det er en illustration af, hvad der sker i kæberelationen. Så leddet er oppe her, og nu står den på tuberculum her, så fossa er heroppe. Og det vil sige, når den her patient her, der er ikke sket noget endnu, men når nu temporalis og masseter bliver aktiveret, så glider kæben sådan tilbage her. Gør det ikke næsten helt ondt at se det her? Så prøv at forestille dig, at man fjerner den relation der, så opstår det an til at åbne bid. Så den her patient, som jeg har her, der kan I se, der er den her, der skulle være en krone på der. Den er fuldstændig forsvundet, den højde, der er der. Herovre i den anden side er det ikke gået helt så galt, fordi at 7'eren er tiltet, men 6'eren er væk, så 6'eren nu, den kan gå op på 7'eren. Og det vil sige, at hun har stået med sit led op på tuberculum her, og nu er det glædet op i fossa, hvor det hele tiden burde have været. Men hun har altså vokset op med en forkert ledposition, og så glider den op på plads. Så det gode er, nu står hun det rigtige sted. Det dårlige er, at nu skal hun have lavet alle tænder, for at lykkes med at komme på plads. Og gav det mening, Karoline? Ja, det gjorde det helt sikkert. Det er godt. Men så det skal forstås på den måde, at når den første er glædet op på plads igen, så kommer den ikke tilbage på den anden plads. Nej, det gør den Nej. desværre ikke. Okay, så Det der vil- skal noget autocare til, eller et eller andet. Jamen nogle gange, det kommer an på, hvor stor variationen er, så nogle gange så kan de slibes på plads. Altså så er det simpelthen bare at sige, jamen nu sliber jeg på de der 7'ere der, og så ser vi, hvor vi havner henne, ikke? Og der kan man godt ligesom håbe på, at lige pludselig siger det et klik, og så passer det hele sammen igen. Eller er det så en graduering over tid, hvor man ser det andet? Ja, altså
det vi gør, er, at vi får dem støbt ind i en artikulator, og så slipper vi på artikulatoren, for at se, hvor meget er der tilbage af de syver der, når vi er færdige med at få det bid til at passe nogenlunde sammen. Ja. Så hvis der ikke er, altså der er jo også nogle af dem her, hvor orto slet ikke er en mulighed. Altså, Mm. så må man jo lave et kompromis, og så siger man, okay, hvor meget muskulær parafunktion har du? Fordi vi har jo masser af patienter, som har et ansat åbent bid uden problemer. Problemet er, når du har gået hele dit liv og kunne tygge normalt med dine tænder, og du lige pludselig kun har 2 tandpiller, der passer sammen, Ja. så føles det jo helt skørt. Så nogle kan vi snakke med, og så accepterer de det, og andre kan vi lave et eller andet og sige, okay, nu går vi efter at få 4 tandpar i hver side, ikke? Du har stadigvæk ikke fortandskontakt, men så længe du ikke har en muskulær parafunktion, så er vi ligeglade med din fortandskontakt. Så prøver vi det første, det mindste vi kan gøre, og hvis det virker, så stopper vi her, og hvis det ikke virker, så hedder det orto, og med de nye, spider screws, altså de der fiksationsimplantater, man kan bruge i forbindelse med bøjlebehandlingerne, jamen så kan man mange gange godt intrudere tænderne så meget, så man kan få det til at fungere. Men nogle gange, når I ser de der indstøbninger der, så kan man bare se, at det kan slet ikke lade sig gøre. Altså det er så voldsomt, og der er så langt i mål, så det giver ingen mening. Okay, Men tak. alt er individuelt. Så udnemme nogle modeller op på en artikulator, og så lave en snibeplan, og hvis det er helt åndssvagt, så tag en snak med patienten om, hvad er kompromiset for, at det kan fungere. Yes. Tak for det. Velkommen. Andre spørgsmål? Ja, Mads? Ja, Morten, nu snakker du lidt om søvn og apnø, og om man kan se drøblen og så videre. En af de andre gange, der snakkede du lidt om, at sådan med snorkeskinner, det var du ikke sådan, måske så meget for, eller ja, du sagde i hvert fald sådan, det var måske til, ikke hvis det var hyggesnorken, eller hvordan var det, du fik det sagt? Nej, jeg sagde, at jeg prioriterer det. Okay, Så det hedder apnø, slår led, slår social snorken. I min optik. okay, ja, Vi havde en patient i dag, som har været et år på en apoteker snorkeskin, og havde god effekt af den, men nu har han så klik for kæbeledet, ikke? Og det er jo fordi, at han bliver sat i en ugunstig protuderet position på sin snorkeskin. Jeg laver med største fornøjelse snorkeskinner. Jeg synes, det er fantastisk. Okay. Vi har rigtig gode resultater med dem, og det man bare skal huske med snorkeskinner, det er, at hele den her tanke om at flytte kæben frem er rigtig fint, men det er jo også fint at flytte den nedad. Så det er jo et rør. Så hvis vi bare flytter kæben frem, så kan vi gøre røret smalt på den anden led, ikke? Så det handler jo om at få den der kollapsede kæbe, eller luftrør frem et eller andet sted, sådan så vi får noget mere luft. Men vi kan også flytte tungen ned. Så derfor går vi mere vertikalt, end vi går fremad. Ja, Og fordi de fleste snorkeskinner er lavet med flere gear fremad end bagud, så er det bedre at starte blidt ud på ledpatienter. Og så sige, okay, hvad kan du acceptere? Så har man en med et svært ledproblem og en svær apnø, jamen, så vil jeg lave en tanderskin og en CPAP. ja, Har man en med en moderat apnø og en bruxisme, jamen, så vil jeg med største fornøjelse lave en snorkeskin til dem. okay, De skal bare kunne bevæge sig. Så Ja. altid todelt, og altid med mulighed for at bevæge. Og jeg synes, lidt det eneste, jeg har kunne acceptere som et ordentligt valg, er Somnomed Avant. Og jeg får altså ingen penge fra dem. Nej. Men det er bare det er en mega dyr skin. Jeg tror, den koster 3200 for en snorkeskin. Men det er bare en mega god skin. Altså, jeg har brugt nogle fra LUC et par gange, og det er også sådan todelt, hvor at det er 2 bideskinner, hvor der er nogle klodser, så du kan godt bevæge dig, altså lasso der, men du kan ikke, du kan bare ikke bevæge dig tilbage, og dem kan du også stille. Du kan starte mildt, og så kan du stille dem op til 6 mm frem over tid, hvis det er. Ja. Så længe man kan titrere dem, som det hedder, og Ja. finde den rigtige niveau, og man kan starte blidt ud, så synes jeg, det er super fint. Okay. Og det er også, altså når man læser de der internationale oral sleep medicine studier og bøger og det der, så er der ikke nogen, der har en monoblok længere.
Det er der bare ikke. Nej. Og det er, OSS'en er jo en monoblok, faktisk. Den er Ja. lavet med 2 elementer og en bøjle imellem og sådan noget der, men i princippet er det en monoblok. Og samtidig med det, så er jeg bare, altså vi har jo afskaffet de der NTI-skinner for lang tid siden. Ja. Så hvorfor have en OSS-skin med 2 elementer i hver side, hvor overkæbefonden kan overelongere, ikke? Ja. Så Ja, altså, jeg laver også dem, som jeg lige talte om der fra ja, LUC, eller så laver jeg den, der hedder Respire Pink. Den kan du så også bevæge, men der er stadigvæk sådan 2 stempler mellem de 2 skinner. Det er stadigvæk 2 separate skinner, men der er ligesom man kan sige, det ligner en støddæmper mellem de 2 skinner, hvor ja, du så også kan justere den fremad, men du kan stadigvæk gå sideværs og fremad, ja. og den kan du også stille op til 6 mm frem. Aspire Pink mener om en herbstapparatur, ikke? Jo, Og jo. jeg mener, du også kan sætte du kan også få en skrue i, så du kan Jeg ser elastik. Ja, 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 ja. ja. Men nej, Mads, jeg har intet imod apnøskinner. Jeg synes bare, at man skal, som en del af sin protokol for at fremstille skinnerne, bør man lave en udredning, ikke? Altså, Jo. ja, altså Ja. en TMD-udredning, inden man begynder. Og det er bare rigtig fedt at kunne sige til patienten, prøv at høre, vi vil rigtig gerne hjælpe dig med din apnø og din snorken, men du har det her lille knas med ledet, så der er altså en risiko for, at vi provokerer det. Ja. Det er bare fedt at vide, inden man går i gang. Ja. Og så er det også bare vigtigt at sige til patienten, og det gælder alle skinner, uanset om det er en RFS-skin eller en apnø-skin, eller hvad det er, om det er, retainers efter ortho, alle skinner, uden undtagelse, ændrer bidet i en eller anden grad. Så skal man også bare sige, hvis vi har rettet dine tænder, nu giver vi dig 2 retainers, så har vi dit perfekte bid. Vi har bare lige lavet det 1 millimeter højere i hver kæbe, så nu rammer du kun inde på de bagerste tænder. Så vi ændrer dit bid. Ja. Så længe man siger det, og det er jo et nødvendigt onde for et eller andet, så det handler bare om at være ærlig og sige, at det er en følge til alt det andet, og det samme med vores apnøskinner. Altså jeg har sådan en Sonomid-skin der, fordi der er nogen, der påstår, at jeg larmer lidt en gang imellem, når jeg sover, i hvert fald efter 2 øl, så er det mere udtalt, og Ja. det virker helt vildt godt, men jeg er da sådan lidt, skal lige på plads bagefter. Altså det er da en herbstbehandling, når man bruger de der skinner der. Så jeg skal ikke sove med det hver nat. Altså, Nej. jeg får også sådan lidt åbne mellemrum og sådan noget der. Det er da. Så det virker, og jeg sover ganske fortrinligt, når jeg er den på. Der sker bare lige lidt med mine tænder. Ja. Men både Aspire Pink og den anden der, det må næsten, er det ikke Silencer, du tænker på, den anden der? Ej, det synes jeg ikke, den har. Det hedder den ikke. Men så længe du kan titrere dem, og ændre på indstillingerne der, og starte blidt og gå mere vertikalt. Og jeg ved godt, de der blokke der, de koster en lille smule fra, vi har lige brugt det i dag. Hvad hedder de der blokke der? Det er sådan nogle, du bruger til at registrere. Så kan du sige, jeg har en protrusion på 10 mm. Jeg vil gerne gå 40% frem. Det er 4 mm. Og jeg vil gerne gå 12 mm vertikalt. Så har du sådan en lille blå blok, du sætter i. Ja. Jeg henter dem lige. Airway Metrics. Ja, det er også det, jeg bruger til at... Ja. Okay, hvorfor slører den det? Nå. Ja, Ja. det synes jeg, Det er også det er der, hvor man super ligesom, det du snakkede om, at en af de første, man bruger den klods, det er jo også ligesom, man ser, hvordan der sværtrækning er efter, hvor meget man åbner, Ja, lige præcis. Ja. hvor de ikke er fremme i... Ja. Ja. Men fedt, du har fokus på det, Mads. Jeg synes, det er en... Altså, vi kan gøre en kæmpe forskel på vores patienter. Og når man tænker på, at folk i den tunge ende af moderat og svær apnø, at de lever altså minimum 7 år længere, når vi behandler dem med det her. Det er os, der spotter det, fordi vi ser vores patienter på en helt anden måde. På en mere regulær måde, ikke? Ja. Så vi har virkelig en mulighed for at gøre en kæmpe forskel. Og hvis du ikke har set det, så har jeg et... hvor fanden har jeg nu gjort af det?
Det har jeg da nok slettet, faktisk. Vi lavede et webinar for et år siden, så du det? Med David Wilkerson fra Florida, Dawson-mand. Nej. Det lægger jeg lige op i gruppen. Ja. Det er en Teams webinar, hvor han sådan lige skitserer nogle af de ting der, som han går op i. Han har skrevet en kæmpe bog, der hedder The Shift, hvor han går mere ind i de der ting omkring altså søvnrelateret lidelse og sådan noget, der er super spændende. Og Ja. han er en dygtig foredragsholder. Så jeg har en Teams webinar optaget med ham, og det eneste lidt kikset, det er mit forsøg på at snakke engelsk i starten. Det må du lige bære over med. Men ellers det er virkelig godt, synes jeg. Så, og det er Det den skal jeg der. lige prøve at se. Det var bare lige den der, jeg fandt den her, hvis du Det er en Blue, den der. dorsal appliance. Ja. Altså, den er godt nok todelt. Altså, det kan tages helt fra hinanden. Det er bare klodserne, der gør, at... Og så Ja, kan du så ja. stille den nede ved det... Ja, nede i bunden. Ved hængslerne, ja. Der er en skruetræk på. Det hedder en dorsal appliance. Ja. Den er opkaldt efter, at det ligner sådan nogle haj-rygfinner. Så derfor hedder det en dorsal appliance. Ja, okay. Ja. Den er fin, den har jeg også lavet en periode. Og den er ikke belagt med nogen, der er ikke nogen, der har et patent på nogle af delene i den der. Der er der i nogle af de andre, og derfor er de dyrere. For eksempel sådan der er en, der hedder Moses, opkaldt efter en amerikansk tandlæge, der hedder Alan Moses. Der skal han så lige have et eller andet 450 kroner hver gang vi laver en skin med sådan en dims på. Og det mener faktisk lidt af de hængsler, der er der, så i dorsal appliance der, så det er sådan lidt skørt, ikke? Ja. Men den er lidt mere behagelig end den der, vi snakker om, den anden med Herbst, med de her ude på siderne i hvert fald. Ja, den der hedder Respire Pink. Der. Ja. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Ja. Godt, jamen... Tak for svaret på det i hvert fald. Så selvfølgelig, lave det igen. Endelig bare løs. Ja, de der. Andre spørgsmål? Morten, når du laver som nummerskinner, bruger du så også Airway Metrics? Ja. Jeg synes, de lidt har deres eget system. Den der, ja, præcis. Deres bestillingsformular spørger om nogle andre ting, end jeg i hvert fald får ud af Airway Metrics. Jamen, jeg har bare snakket, jeg har bare ringet op og sagt til dem, at de må meget gerne lave det på min måde. Den relation, du laver, den kæberelation, du laver, det de bare lave skinnerne, ikke? Okay. Ja, altså de har et problem i, altså de har jo todelte skinner i sublimeret vand, og det vil sige, at de har en blød inderside og en hård yderside. Og den hårde yderside er fræst, og det vil sige, at de har en puk, og den puk har en bestemt størrelse. Og derfor har de nogle gange en udfordring, når jeg gerne vil have rigtig meget højde på nogle af mine patienter. Og indtil videre, så har vi fået det løst, men jeg har jo sagt til dem, at det er gammeldags og fræs, og de bare skal komme til at se at komme i gang med at printe, fordi så kan vi få det hele. Så, ja. Men ja. De har den der sum gauge, så jeg lige. Jeg skulle lige tilbage i notaterne. Men det er ikke noget, du bruger. Altså de har sådan en særlig, det ligner faktisk nærmest en hvad hedder sådan noget, T-scan. Nej, det er sådan en... George undskyld, det er mig, der husker forkert. Den Ja. hedder, de kalder den sum gauge. Det er løgn, det ligner ikke en T-scan. Men det er sådan en, der er sådan en hestesko på, som man skal lave registrering. Ja, men det er faktisk det samme, som du har i metricen. Altså den der, du kan sætte på der. Og jeg ved ikke, hvorfor den vil det der. Men der er også sådan en. Og det hedder en George gauge eller gauge. Så det er jo bare et måleinstrument. Og det er fordi, at de får åbenbart rigtig mange, der stadigvæk tager et fysisk aftryk. Og der bliver du nødt til at have sådan en, hvor du holder bid, for patienten kan jo ikke sidde og holde munden åben på et eller andet, så der er de fine til. Men jeg har de første 40 liggende eller sådan der. Hvis du nogensinde kommer til at tage et fysisk aftryk, så ringer du bare, så har jeg nogle liggende. Men, men nej, jeg gør det på min egen måde, og siger til dem, at det bliver de nødt til at respektere, at jeg vil gerne have det sådan. Fordi det er ledpatienter, jeg laver det på. Jo. Så. Tak. Ja. Andre spørgsmål? Og i øvrigt så, altså,
Yes, det er så fint, at folk de hopper af undervejs, hvis man kan høre, om man aldrig nogensinde skal lave en snorkeskin og sådan noget der. Så skal I jo endelig bare stemple ud og sådan noget der. Det generer altså selvfølgelig, det generer overhovedet ikke mig. Det er så fint. Nogle andre ting på falderebet? Ellers så lukker vi kurset ned for i dag. Øhm, jeg stopper lige optagelsen, og så har jeg